Det bliver uhyggeligt hyggeligt hele efterårsferien i Tivoli Friheden. Du kan komme og hjælpe Christian fra Ramasjang-mysteriet med at løse forbrydelsen hver dag kl. 14. Eller gå på opdagelse i Scary Street. Køber du entré med turbånd, kan du besøge os i hele efterårsferien. Og bestiller du inden besøget på friheden.dk, er der penge at spare.